arbejdsglæde, det betyder bare virkelig meget, og det betyder også meget, ikke kun i din hverdag på arbejdet, men faktisk også som privatperson, fordi når du kommer hjem, så kan det ikke undgås, at man nogle gange har taget arbejdet med sig, så hvis du har haft en fed arbejdsdag, så er du også bare lidt mere federe familiemenneske. Jeg synes, alle er gode til at bidrage til, at vi ligesom værner og kerner lidt om hinanden, og vi er gode til også at spørge ind til, sådan, er du okay i dag, eller kan jeg gøre noget for dig? Sådan, så jeg synes, vi er gode til sådan at se og mærke hinanden. I hverdagen taler meget anerkendende til og om hinanden, og at det ikke bare er mig som leder, siger, hvor er ikke dygtig. Alle kan sige til hinanden, at det du gør i dag, det gør bare en forskel for min arbejdsdag. Så vælger vi også at prioritere for eksempel at lukke en klinik en hel dag, for at kunne tage på kick-off, hvor vi snakker strategi og visioner og værdier og drømme, og at det ikke er mig, der drømmer, det er os, der drømmer. Og jeg kommer med en retning og viser, at den her vej vil vi, og vi prioriterer og sætter det i højsædet og have høj arbejdsglæde. En fælles vision for, hvor er det, vi egentlig gerne vil hen, og det synes jeg, du som leder i hvert fald er virkelig god til at få os alle med på den vej. Og så det, som jeg synes, du gør anderledes fra måske nogle andre klinikker, det er egentlig at være en synlig leder i dagligdagen, og være med på gulvet og være en del af teamet, og som du siger, vise vejen frem. Det tror jeg har rigtig meget at sige, at man har en leder, der bliver set, og som ser en. Andre ting, vi har jo struktureret vores hverdag rigtig meget, så sådan noget som, at vi holder morgenmøder sammen hver morgen. Det gør også, at vores arbejdsdag sådan, i løbet af dagen bliver bedre, fordi alle ved, hvad de laver, hvor de er henne, så der er ikke sådan nogen tvivl på den måde, og det tror jeg også er med til at højne ens arbejdsglæde. Og så har vi jo gjort det, der synes, der er mega fedt, det er, at vi holder fælles frokost, så vi slukker faktisk telefonen. Så mellem klokken 1 og 2, så er der slukket på telefonen, og vi kan sidde sammen og spise, så det prøver vi så vidt det er muligt at gøre hver dag. Og klienter kan stadig godt ringe ind, men så er det bare på kunden, så vi er til rådighed, men det gør bare noget, at vi får set hinanden og får snakket med hinanden og har det sjovt, og det er også det, vi kan høre vores klienter sige, fordi vi nogle gange sidder og griner højlydt. Altså sådan, vi har det virkelig sjovt.